Velkommen! Åh, oh, for helvede, så fuck jeg mikrofonen op. Kan man bare se. Vi spiller Battlefield 1 i dag. Det er løgn, det er 4. Og det, det gør vi simpelthen, fordi det er så pisse sjovt. Det vil vi godt lide. Og også fordi vi dør helt vildt og tager helt vildt meget og bliver pisse sur. Og fik et headshot på så lang afstand med en AK-47. AK-12, tror jeg faktisk det er. Er det ikke AK-12? I don't know. Jeg ved bare, der er bøgskale dernede, og jeg ved, at de bare sniper for sygt i fjeset på sig selv. Kom her, lille kant. Kom. Slukker laseren og snimmer ind i busken. Og så venter jeg. Og hvis der kommer nogen, så knipper han. Fordi I kan se, hvor fucking syge hovedet de er. Headshot bonus, fuck jer, yeah, bøsser, mand. Ja, yeah, ja. Yeah. Det er ordentligt lolleren. Tag noget medic shit, mand. Tag noget medic. Vi bliver jo totalt stormet nu. Jeg fandt døden, ikke? Wow, hvad holde? Kælling! Fede bøs! Ej, hvad er det? Jeg tror, jeg skulle slå mig ihjel. Kæft. Ej, hvor jeg ringe, mand. Det er fuldstændig uvirkeligt, altså. Det er jo helt, helt enormt. Hvordan kan man tro, man dræber nogen, altså? Var der ikke en, der kom bagfra det? Jeg kunne høre en faldskærm. Din lille fede satan. Kan du det? Ej! Nu! Der var lige en bøs til inde i busken nu. Nå, men jeg skulle ikke se det. Det var lige godt sagens. Nej, men kan I lige have den? Det er en Shark Gaming hat. Koster 2 millioner kroner. Garanteret. Ingen tvivl om det. Åh, oh, fuck! Hvad er det for et sted at starte, mand? Prøv lige at give a man a break, altså. Og dø nu helt! Cunts! Fuck, hvor er det hacks, det der! Fuck, hvor er du! Død, din luder! Nej! Nu! Nu! Jeg er hele kuk! Åh, oh, for helvede! 6-2, mand! Ja! Og jeg elsker det spil, det var godt fuldstændig meget, mand. Yeah. Der er en bøs her, det så jeg på kortet. Et incoming missile. Åh, oh, der er også en helikopter deroppe, den vil jeg altså ikke snakke med. Meget ved at gøre for fædrelandet, men kraftedme ikke det der. Det der, ikke? Det er bøs. Der kom missil. Så nu løber Mr. Copper! Run like a fat bitch! Lige cover røven her engang, men laser til, og så bare lige kigge rundt her. Nogle bitches her, der skal kanufles, altså. Smag den. Kom og smag den. Kom. Hvor er I henne?
Åh! Åh! Hvad var det? Hvad var det? Det var den der fucking, missilvogn der, mand. Ej, det går lige bare... Ej, nej, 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 for helvede, altså. Det går ikke godt, da. Har vi ikke noget køretøj eller andet? Skal vi... Hvad fanden? Tag den, mand. Løv, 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 løv. Shit, mand. Fuckballs. Run, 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 run like a fat fuck. Na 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 na. Run like a fat. Hvad er det der? Hvad er det? Hvad er det? Ej, det var ikke, det var ikke det, jeg ville. Det var ikke det, jeg ville. Bestemt ikke det, jeg ville. Run like a fat fuck. Ja. Jeg går 12. Åh, åh, åh! Så det er egentlig bare en plusscore, ikke? Så er jeg glad. Hvad så? Skal vi tage en tur? Kom så, vi kan løbe kraftigt med at give dem noget røgfuld. Jeg så, der var nogen her over lige før, men de skal bare... Åh, da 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 da. Åh, bare blive her. Skal vi bare blive her og chille lidt? Den der lastbil, ikke? Den er så træls. Fuck en kont, der sendte den. Det var da helt sygt, mand. Løv din kælling. Allan, løv. Du får ikke noget at sidde der. Ingen kills, ingen spændende optagelser. Oh, Jesus Christ, jeg bliver skudt på. Lad være, lad være, lad være. Oh. Ja, det siger du ikke. Oh. Hold da helt kæft en bane, mand. Puh, det går lige i patten, det der, mand. Jesus Christ, mand. Det var da godt nok en noget af en tur. Det var en bedre tur, den der. Jamen, så kan vi jo sidde og snakke lidt om ting. Jeg overvejer at lave nogle funny montages inden for det her spil her, når jeg går amok. Fordi at jeg sad banen, altså nu ved jeg godt, I ser det her, og så tænker jeg, hvad snakker du om? Men inden det her, der optog jeg en bane også, hvor jeg døde 30 gange, og havde en score på 2 eller sådan noget. Og jeg gik bare for at være så glad til bare at være... Bare sidde og råbe bøsselud af en helt vildt ekstrem ting. Det tror jeg klipper til sådan en funny montage. Det kan også godt være, at når kommer ud inden den her video, der er det pinligt faktisk. Derfor man skal aldrig snakke om fremtiden i videoer. Fordi det kan sådan set være fremtiden, inden den her video kommer ud. Og det var det, hvad særlig godt, der er jo. Mit headset, jeg bruger lige nu, det er et Corsair Vengeance. Nej, Corsair, jo, et eller andet Corsair trådløst 2100. Det er skide godt. Det er godt trådløst. Jeg tror ikke, det er på det, fordi det er trådløst. For jeg bruger ikke rigtig mikrofonen i den. Hvor er det sms? Det var det godt. Ja! Ved I, hvad det er for en pakke, der er billeder her? Det er mine harddiske. Super lækkert. Så filmer vi lige den her, og så skal jeg over hente det sidste til min nye computer. To SSD'er, eller tre SSD'er faktisk. Det er to 500 GB og en 250 GB. Og så ny blæser, ny kabinet, nye lys, fanning controller, helt pisset. Og Windows, så er det værd, jeg skal bygge den i dag. Who knows? Who knows ikke? Altså nu tager vi lige roligt i hvert fald. Skal vi starte det? Skal vi starte den her deploy? Ja! Ja! Jeg har en ordentlig gøb nu, mand! Fucking okay, så er der ikke noget lyd. Okay, ingen... Og der var den. Ja! Den brænder sammen, mand. Hvor er I? Man kan ikke zoome på kontrol, det er vant til mig op til fejl.
De er deroppe. Pas på, det er en fed idiot. Fuck, bailout, man. Bailout. Hvad fanden, er jeg ikke død? Nej, øj, hvad fuck? Mit våben forsvandt, bare så troede jeg, jeg var død. Ej, så kunne jeg skudt ham. Så det er ikke noget pis. Sikke, der er noget pis. Ah, Allan? Det er noget pis. Så er nogen den. Fuck mig. Nej, jeg ligger godt nu. Jeg ligger på en dejlig skole nu. For satan. Okay, den her båd har jeg lært af. Den vil jeg ikke være i mere. Den er lidt problematic to be in, you know. Bøsser, mand! Fucking! Og så for siden af os! Wow! Der er med kamp i den der, mand. Er der eddermame, der kamp i den der? For satan i helvede! Spidey! Vi starter her, og så kan vi bare holde skansen ind i det her lortefly her. Det bliver allerede plukket vold meget efter, mand. Det er skide godt. Kan man komme ind her, hvis man ikke... Nej, det kan man ikke. Fuck ja, yeah, man! Fuck ja! Yeah. Oh, tror lige, vi bakker lidt der, jeps. Er der flere derude, eller hvad? Er I fucked? Er I fucked? Er I fucked? Har jeg taget coke? Tror lige, vi lister lige så stille tilbage igen, den båd her. Ui! Lige snart den båd der ser, så bliver vi bare knippet. Nu er du tør for skud, det er lidt... problematisk. Sådan et sted, som vi befinder os lige nu, fordi at, det her sted her, det er dødens pølse. Åh, oh, god damn you. Motherfucker. Åh. Oh. Jeg tror, det betyder skride. Det her, det signede jeg ikke op for. Fuck ja. Yeah. Det kan vi også lige have lidt. Mm. Jeg kan bare se dem, de kommer nævne derude, mand. Bare han er derude. Jeg ved godt, de er derovre. Slap nu af. Slap nu af, jeg er forkølet. Jeg ved også, der er en bøse herovre et sted. Men hvor?
Så må vi nok sende rammer ham, ja, det gør jeg faktisk. Han døde så bare ikke alt, desværre. Jeg kan høre, der er nogen. Nå, det er den der, der larmer sådan. Ej, prøv at se, hvad de får klask derovre, mand. Ej, vi tager den ikke. Vi får den igen. Jeg tror, det betyder at rykke ud. Vi skal videre. Jeg tror, det betyder at dø nu. Ja, det var det sgu. Fuck! Åh, oh, har du kommenteret? Skide godt. Deploy. Det her, det er bare det værste sted i verden, altså. Hvor mange af de der både er der lige? Wow. Fuck my life! Ej! Jeg ligger bare og chiller lidt, tror jeg. Jeg vil ikke dø! Fuck, det er aldrig med krig, den der lorte flyver der, men det var da helt awesome, det er lolleren. Oh, hvad er det her? Fucking cunt, man. Fuck! Oh, yeah. Nu skal vi altså... Ej, den tror jeg ikke, jeg vil starte på den båd. Den ændrede lige sådan udseende, da jeg trykker på den. Kan man køre det her? Ja. Det kunne man sgu godt. Det var da dejligt. Woohoo! Okay, det kunne man ikke køre i. Så er I fucking døde? Var det en helikopter? Var det en falsk, man kunne høre det? Løb herovre. Lululululululululu like a bitch. Lululululu like a fat fuck. Du. Oh, det her fly, det startede med at styrte ned. Fedt, jo. I spotted an enemy at half, she got it.
Ej! Ej, hold kæft, man. Jeg havde ikke set ham der. Sådan noget, fuck you. Det var da godt nok en næren, kan man godt kalde den. Skal du ikke tage den base, det du skal, ikke? Jeg så lige, der var en bøs i nærheden af den her. Han er måske væk nu. Åh, det var et godt sted, ved der var fjende der, så lige plukker ham lige i face. Og mit headset. Åh, det driller. Driller helt vildt. Fuck af. Det er godt, at jeg giver dig cover fire. Ja. Skulle bare plukke ham også, så er det været skide godt. Sorry. Jeg er stadig forkølet. Jeg er ikke helt rask endnu. Åh, for helvede. Derfor skal jeg nyt kabinet, fordi min computer begynder at larme, hver gang jeg slår i bordet. Shit, man. Okay, den er ikke så smart. What? Okay, han er rimelig hurtigt smadret ham der. Løb, jeg vil ikke ud i vandet med den båd der. Løb, hvor strand op og kom, løb. Der er en fucking granat. Åh, det kaster ikke så langt, mand. Fuck! Confact! Ja, det der er godt, det der står oppe i chatten nu, som I ikke kan se. Der står nemlig Confact Powered Shit. Eller Pwned, så må nok stå. Men Confact, det er et rigtig godt navn. Det tog min yndlingsbandeord blandet sammen til et bandeord. Confact. Godt så kendt som en kussebøs. Meget ekstremt. I kan tage det. Eller så ikke se mere på kanalen. Hvis jeg havde sådan en kedelig luder, der bare sad. Eller en kedelig dreng, der bare sad og snakkede om fisk og sådan noget pis. Nu fucker du bare af, du gør. Nej, jeg gider det helikopter pis mere. Der er en båd, hun hedder Alice, Alice, Alice. Hvad f... Wow. Så løber du, mand! Hvad fuck er det, du laver? Ej! Hej, fuck den båd der, altså! Op i røven med den. Right in the ass. Og det er hver eneste gang, den skal det op. Hver evig eneste gang. Altså, sådan er det bare. Åh, oh, fik jeg sat sensitivitet ned igen i raseri. Så er det tid til at ødelægge noget. Åh, oh, fandme noget, hva'? Nå. Ny plan, løb! Ej, come on. Prøv nu lige at give en noob en chance. Det der var intet af det her. Jeg er død flere gange, jeg har dræbt nogen nu. Det er kraft. Edemændene. Edemændene. Pinligt. Det er nok et dumt sted, det her. Så er det slut. Nu bliver der flanke. Noget så hårdt i måsen. Og så kniv! Ja! Ja! Det var dejligt, det der. Jo, kammerat is dead! Ja. Åh, oh, kunne man ikke. Hvor blev han af? Ham der på ATV'en? Where the fuck did you go, bitch?
Nej, to, mand. Satans. Det skal vi lige op lidt, det der. Oh. Jeg får helt varm nu. Jeg sveder så meget, altså. Så sveder meget med i røven, så tror jeg, det kraftede med, det er et vandfald fra Niakia, eller hvad fanden hedder det? Nicoragia, eller Nabia, eller I don't know. Nigeria var det sgu da. Lad nu være! Den havde jeg ikke set før, hva'? But you cannot shoot me if you cannot see me, bitch. Fucking ATV flyvende, som lige nøjagtigt rammer mig. Det er da typisk. Hold kæft, hvor er det klamt, mand. Det er så bøs, altså. Det er da helt vildt. Det er ikke engang lolleren, det er bare bøs. What the fuck are you doing? Jeg er lige helt sikker på, at de kan bestyre dit køretøj. Luder, mand. Jeg havde da kraftedet med, mand. Ej. En halv time stød og pis. Nu er det snart slut. Nu skal der så ske noget godt, ellers så gider jeg kraftedet ikke mere, mand. Så dør du. Så er der slut. Så er der så fucking død, altså. Kontbøs. Jeg kan se en sniper. Jeg kan mærke, at jeg bliver pløkket efter. Værsgo, der er en emetic og lidt opmærksomhed. Fuck dig. Så er det slut. Ved du hvad? Fuck det her. Jeg hader Battlefield 4. Vi ses alle sammen aldrig nogensinde mere. Fuck my life.